Bare sætter med Conne, så kan Conne vise ham det. Conne, jamen det ved jeg godt, for så kan det være, at min onkel han begynder at bruge kondomer. Nå, onkel Nikolaj vil lige vise dig, hvad der sker, når man ikke bruger kondomer. Ja. Så til den pik sådan herude. Og så Conne, der bare hiver den mest stinkende, fuldstændig ostebefængte pik frem. Ej, og bare tænker... Ej, hvorfor banner de hibanderne? Skal vi køre to hard breaches, eller hvad? Det er værste, fordi jeg kan ikke engang mærke, at jeg har det nu. Det kunne jeg sidst. Bare irriterende, de har taget og bandet hibanderne. Hibanderne. Ja. Vil du hellere køre 5? Jeg ved godt, det er meget sent at spørge, nej, men til næste runde, hvis vi taber den. Ja, jeg spiller... Ja, det er ligegyldigt, jeg ikke spiller det hele. Ja, jeg ved godt, du ikke når at reagere på, når man siger, at der er 30 sekunder tilbage, så... Ja. Ja, men altså, du, hvis du hellere vil have Ace, så bare sig det, Kasper. Nej. Men er Ace ikke også fint nok forhold til Hibana? Nej, nej, du skal... Det er for, altså, Hibana er bedre, når der er mange hatches, ja. Du kan også med... 4 pallets til åbne. Ja, hun kan åbne i princippet alle hatches, jeg kan kun åbne 2. Og Ronny kan åbne 1, hvis det endelig er. Han har fandme en puls. Han løber garanteret om på, gør det? Der er nogen i åben lige nu. Jeg går helt op til at starte skal med. Skal jeg lukke? Jeg skal bare have min drone ned her, sådan så det lige... Jeg har ikke set nogen hoppe nu. Lige passer. Ja, jeg skal bare have min drone ned, mens de er i gang med at roam, så de ikke står så meget og venter. Jeg tror, Gate løb skulle ud mod garage, faktisk. Er der nogen, der går med op med mig over åben? I Smart Office? Ja, jeg går deropad. Eller jeg kommer på Skylight af. Ja, men jeg går ind i Smart Office nu. Altså, er det øverst? Hej. Ja. Du fik den ene der, Philip. Ja, jeg får lige den anden. Ej, fuck mig, mand. Nå. Med den næsten af fronten. Generelt, hvis der er mulighed for det, Philip, så gå efter den anden, i stedet for til at starte med. Jamen, jeg kører bare ned den anden vej, for at få den der kølige garage hurtigt. Giv mig lige... Kølige garage. Ja. Okay, jeg går ind i åben. Jeg kan ikke se nogen dernede, eller kitchen overhovedet. Det er også der lige åbnet lemme. Jeg har en tracker, ikke? Er der ikke nogen? Det er smoke det der, han er nede på size. Ja, lidt noget lort det her. Nå. Jeg kommer ned til dig, Kasper. De sidder bare to i garage lige nu. Oh, top main stairs! Top main stairs lesion. Helvede. Det er bare, hvad vej han kommer fra. Jeg kan ikke se ham ovenpå lige nu. Var han ovenpå, eller hvad? Var han før. Ved ikke, hvor han er. Står omkring main stairs formentlig. Jeg har nogle fodspor her, Kasper. Jeg tracker lige. Har jeg nogen med mig? Jækker! Fjerner den anden. Jeg har også fjernet to fuck, af det. Fuck, han er herinde, mand! Legion er herinde! Hvor? Hvordan fuck er han kommet derinde? Det der rum derinde. Venner, nu skal I ikke alle sammen dø deroppe. Yes. Ind med op på. Kommer også en bag fra dig i kitchen nu, Conny. Jeg er på vej på at få... Der er en eller anden, der er blevet taget her. På mindst der siden af. Det var da sygt. Man kan da ikke lade jer være alene heroppe. Jeg har hoppet en ned. Jeg ved ikke, hvor Legion blev af. Jamen, der er en lige her, en Legion med mig. Der var en jækker oppe også. Han er død, okay. Ja, men der var en til... Smoke tilbage, jeg tror de er nedenunder. Nej, Smoke var her. Nede, 30 sekunder. Nej, Smoke er hoppet ned. Er han hoppet ned? Ja. Nej, jeg kan høre ham. Han er gået op igen, det ved jeg selvfølgelig ikke. Der er en garage med main stairs. Har I åbnet hatch? Ja. Alle hatches. Der kommer en ud i garageområdet, Philip. Ja. Og jeg har rigtig travlt endnu. 10 sekunder. Go for kills. Kan jeg ikke. Gå ind på A. 5 seconds left. Det når jeg ikke. Shit, I må ikke bare dø sådan der, mand! Seriøst, jeg aner ikke, hvordan Legion kan er kommet ja, kan der. Drenge, kan vi ikke lige, vi har en Jackal og vi har droner. Kan vi lige sådan, lad være med bare at løbe blinde ind? Nej, nej, jeg siger bare, det er Conny, der brokker mig ikke til dig. Lad være med offerrollen. Philip, jeg siger ikke offer. Prøv at lade mig snakke færdig. Jo, du afbryder mig. Skal vi lige starte med det? Philip, det er fordi, du ved ikke situationen. Jeg ved, situationen er, at der er tre mænd, der dør op ovenpå, uden vi overhovedet kommer ind og fået åbnet op. Det er det, jeg ved.
Og der, der kunne man... Jeg var åbnet op. Jeg var åbnet op. Vil du prøve at lade jamen, at hallo, det? Hallo, hallo. Vi er enige om, at hatchene ned til site ikke var åbne. For jeg kunne ikke komme igennem. Godt. Nej, begge hatches var åbne. Hvorfor kunne jeg ikke så hoppe igennem? Nå, ikke den derinde. Nej, for der lige pludselig stod Legion derinde. Jeg ved ikke, hvordan han er kommet derinde. Nej, nej, men det er bare lige... Han var altså, ude på main stairs, ja, ja. Og så lige pludselig... Min pointe er bare, lad os lige... Så han så løber ovenpå, og så hopper ned af hatchen, som jeg... Det er bare lige, lad os lige få klæret ud, og lige få dronet, og lige sådan, inden vi begynder, fordi dør på stribe. Men prøv at de var alle sammen, det så ud som om de roamer rimelig vildt, dem her. Ja, de havde Kate og Jäger nedenunder, det ved jeg, og Smoke, han har så løbet op efterfølgende, tænker jeg. Smoke var op, Pulse var op, og Legion var op, Jäger var op også. Ja, han så løbet op på et tidspunkt, ja. Timing, der... Den var også slem, fordi lige da Conny hopper, så vælger han at hoppe op af Mainstar, så der yeah, sådan yeah, lidt... Ja, I'm last, your drone has found a bomb. Det var uheldig timing. Åh, yeah. Fuck, de er også... No. Er de til os, eller var de helt op? Helt op. Helt op. Castle virker til at lige være løbet ned i kælderen. Muligvis. Så han løber ikke forbi mig, jeg kom. Han er ovenpå igen, han lukker af og ovenpå. Så løber han ovenpå, ja. Ja, de har en Oryx, der laver en masse rotationer. Der er en Oryx inde ved Tellers derinde, ja. Ja, det prøver nok bare at lave det der gobgum hatches hele tiden og pis. Ja. Ja. Men der er også blevet åbnet rigtig mange hatches, kan jeg se. Jeg går op i small office. Ja, jeg er lige i gang med at køre en drone ind for at se, om jeg kan... Hold øje med frost lige, så du kommer ind i det. Er der hvad, så er der frost? Der er mute. Bare lige være sikker ved. Der er ikke frost derinde, jeg kan ikke se nogen. You located a bomb. Fuck mig. Ja, de har mute på væggene. Ja, men jeg sidder lige og venter på min drone, fordi de har ikke set min drone, og jeg har muten lige foran mig. Conny, bare så ved det, jeg er ret sikker på, at de har sat en castle-væg på janitor-døren. Og hvorfor en, Kasper? Janitor-døren. Ja. Den her. Jeg har fjernet med mute. Den. Du har fjernet den anden, godt. Fik mute væk på væggene. Jeg åbner begge vægge. Er du udenfor? Han er ude, ja. Han har 5 OP. Castle! Har du ham? Godt. Hvorfor tog du? Ej, han var... Øj, Kasper. Du er en hund. Oh my god, der sidder en lige ind til venstre, Ronny. Åh, oh, fuck. Godt, du fik ham. Nå, Kasper på side. Jeg kommer op til dig, Kasper. Kasper, er der en inde på B? En inde på B. Omkring B. Omkring B eller andet sted. Der er sådan noget til. Ej, jeg er spottet nu. Det er med mig at stå på hook, Kasper, hvis der er. Jeg bliver spottet rigtig meget, jeg ved ikke, hvor der er et. Ej, janitor. Der er ham, der er Oryx inde. God tid. Der er godt roteres bag dig, Kasper, husk det. Væggen er åben bær. Jamen, det var princippet i janitor, jeg lukkede noget. Ej, våben! One friendly operator. Sidder inde i Janice og bare holder vinkel. Hvordan fanden kan... Jeg har lang gang, Kasper, så kommer han op. Kommer op. Skylight. One up, four remaining. Hvis det er Jäger, vi ved ikke, hvor han er. Ja, bomben er helt udenfor. Fuck, det er ærgerligt, jeg sagde konstant, det, mand. Ja, det er ærgerligt. Fanden, jeg fatter ikke, hvad du blev spottet af. Der var to valcams inde på site, som jeg så har taget, og så da jeg gik ud efter Oryx der, så blev jeg spottet igen. Ja, de er nede under nu. De tæller sig. Ja, altså, de er midt af etagen. Ja, hvis de spiller med valg, skal jeg tage et arkiv. Vi prøver jo nok at... jeg behøver ikke en... Ja. Se fire op nok dem. Og jeg behøver ikke en... Switchen af, vi tager bare op højt sted. Ja, så tager jeg en Ash. Bare tage noget gun heavy noget. Ja. Med... Hov, jeg skal claim vores pre-charges, tak. Der er der en, jeg sætter en ude i Skylight. Så sætter jeg min op øverst skil. Så vi kunne se det hele ovenpå. Jeg smider min i orden i hvert fald. Jeg kan også nok skrive Skylight og sætte den i stedet. Super.
har ikke set den bevæge sig op endnu. Jeg har en ovenpå, kommer der nogen sidst. Okay. Ja, det er Rune, hun har det der stok Rune. Hun har lige smadret hatsen og åben. Ja. Det virker som om hun er i det der rum der. Fanden hedder det? Stock trading. Small office? Det her small office fik jeg ved. Hvor? Det er altid kaldt small office. Jeg har ikke set dem. Jeg har ikke set dem ud endnu. Vældig kan som jeg skyde op. Det er Philip der skyder op. Jeg sidder og holder venstre hjørne lige nu. Er hun derinde? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke set den gå ud derfra. Så skal hun hoppe igennem hatch. Det er hun ikke. Er hun derinde? Ja, hun ligger der. Åh, hun misser en lille. Nej, jeg har ikke set nogen bevæge sig overhovedet. Han tager kameraet. Oh my god, han står herinde i skylight. What the fuck, man? Jesus Christ. Hvor er han? Hvor er han? Bare midt i skylight. Midt i skylight. Godt. Shit, fuck, chok. Der står han sgu bare. Har de været? Er nogen, der har spottet det, eller? Næh. Jeg har ikke spottet det. Jeg har åbnet. Okay. Der er Rooney derhen, Kasper. Kasper åbner op nu. Fanden kan jeg holde for dig, Kasper? Prøver at have din vest, Kasper. Prøver. Ja. Ah, for helvede. Typisk i hjørnen på side. Han ligger nede, karset. Ja, han er død. Ja. Der er frost, der er frost, dreng. Ja. I husk, I skal have bomben med for open. Men de ved, den er der. Bare lige... I har en bager. I har en... Frost. Ja, I har en bager. Dreng. Han løber ned under. Jeg har, hvis han løber open area i hvert fald. Hvem har bomben? Den ligger i åben. Tager du Kan du sætte en drone på S lige præcis? Jeg har den drone der bold, hvis han kommer op. Når han kommer op. Ja, blandt på side. Gør det. Ja, han kommer nu op af mainstairs, dreng. Han løber længere op. Ja, han løber længere op. Han løber helt op, dreng. Tjek jeres hatches. Men han er løbet op. Så jeg kan finde ham igen. Jeg kan ikke se ham. Jo, han kommer der. Yes. Sidst er på side. Hvor er han henne, dreng? Jeg ved ikke, han er inde, altså inden modsat. Ja, han er der! Godt. Godt spillet. Ja, godt, Conny. Han er der! Jamen, han er der i døren! Kasper, er du klar? Bære. Bold, du var godt klar, at vi angreb, ikke? Du var ikke support der. Jeg skød efter ham! Skyld plant jo! Altså det sjove ved det, det er, at Mathias spiller support på defensiv, også offensiv. Jeg er tæ. Ja, nemlig ja. Kæft mand, så jeg bare skulle kigge ned af det vindue, så havde jeg fået Legion. Det var fandme dumt. Ja, yeah, prøv at tænke på, at jeg kunne have haft kill med, hvis der var Kasper ikke havde stjålet det. Det skal du slet ikke sige, Ronny. Du er... Prøv at tænke på, at Bold han kunne have haft... Nå nej, Bold han har ikke nogen kills. Hvad er det? Kan du sætte mig? Her. Om jeg kan det? Ja. Jeg tager det alligevel. Jeg tager åben. Ja. Du har kraftigt med satisfying det der, Bold. Hvad så? Vi satte den bare væggen samtidig. Rome, I told. Yeah. 5 seconds left. Der er lidt ovenpå, Arne. Ja, ovenpå. Men de har spotter mig. Kan vi lave rotation i Janet? Ja, ja. Eller, ja. Op 4 found a bomb. You must defend it. Ja, der er en herude, Kasper. Ja.
Det gør den fint, ja. Ja, jeg tænker. Det er taget. Ja. Du er så heldig. Jeg tror, I får nogle garage-dreng. Hvad blue? Blue, ja. Der er top i hvert fald blue. Top Skylight er der en, der går ind med Lucy. Ja. Ja, der er jo nogle ret i, Philip. Der er nogle mens også. Ja, hvor så lige op med garage. Jamen, jeg prøver. Fucking skull operator bottom main stairs. Jeg kommer over til Mathias sidder for. Kan du har det her? Office, small office, Philip. Her ja. Det var garage. Den Monty. Jeg kan se, når de svinger at kolde. Nej, hvordan? Shhh, hvor er den første? Kom ikke ned. Jeg hader det her spil. Der er 2B, Kasper. Men for helvede. Jeg skal til at bruge noget hjælp nu, Philip. Ja, men jeg er på vej. En B og en main. Main. Op på trappen. Op på trappen lige til højre. Bare sving på ham. En B eller hvad så? En kommer fra lobby af. Kommer mod stands. Jamen, jeg bliver skudt fra garage. Der er kommer en mere main. Sorry, Kasper. Men I tried to run, men ham der, han kom bare lige, ja, da jeg prøvede at svinge rundt. Fuck, man. Du når lige at sige, Ronny, der er en af small office, og så står jeg bare sådan derude og glor bare den helt anden retning. Sådan, hej. Er der nogen, der vil hjælpe mig? Nej! Nej, altså, nej. Vi skal bare ikke tabe de der gunfight. Sådan noget, Skal ikke bare dø så mange til Monty. Altså peaked i, eller hvad? Peaked alle bare en Monty? Jeg ligger under den der også. Hvad glemte du, Conne, siger du? Jeg ikke havde C4. Igen? Ja, jeg havde det. Du gjorde det også i går, mand. Ja, jeg ved ikke hvorfor, jeg tror jeg har C4. Åh, kæft, mand. Kræftet min stål, som får ikke engang imellem. Ja. Og bro, hun har jo søgt på en måde at glemme at tænde ovnen 2 uger i træk nu. Det var helt sygt. Så I får ikke noget mad, eller? Nej, men du, så sætter hun, hvad hedder, for eksempel pomfritter i ovnen. Men hun tænder ikke ovnen. Når man så tjekker til pomfritterne 20 minutter efter, så ligger de bare derinde. Så er de bare helt bløde. Ja, men så står man bare der. Så er en gang bløde pomfritter. Jamen, det er så sygt, og så sidder man bare til, hvad fanden du laver. Hvis de omtødes op, ja, ja, tak. Spids. Jeg prøver at lave run. Nej. Nej, Ronny. Okay, det er Ronny. Der blev droner herinde på lobby. Ja, droner i garage. Ja, er den fra er der kommet en? En drone i garage. Ja. Be advised, op 4 has located a bomb. Jeg startede lige med at gå i garage. Monty kommer hernede nu. Hvor, altså hvad? Blue? Blue. Ja. Ja, så vi hjemme. Og Røy Rauri og Runin. De går ind med en Monty lige om lidt. Ja, Monty, det kommer efter mig heroppe nu. Jeg bliver pushet med herfra. Ja, med dig, ja, med dig, med dig. De har ikke set mig. Fik en. Om morgenen. Full push, push. Ah, det kan vi ikke. Det står godt dernede. Ah, dumt. Sofia er dernede. Oh my god, Ronny, der er en oppe. Ah, men jeg har ikke set ham, Fuck! Der er ingen nu at gøre nu. Et monster, tror jeg. Jeg aktiverer den igen på A. Kommer ned om en ned om en. Jackal. Den har du kørende. Godt kørende. Godt. Jeg kan høre Melusi. Hvor sidder de henne, Philip? De sidder, hvad hedder det, garage og øst. Helt tæt A. Ja, det kan være den A, den ene.
Jeg har kamera inde i rummet. Han ligger bag bomben. Han ligger bag bomben. Pusher, pusher, pusher! Vault, vault, pusher! Bliv med at ping ham bag. Han går, ja. Han er gået ind. B. Ind på B. Positioner. Ah, ja. Bare står bag bomben. Ja, bare bliv ja, med vi at ping kan se nu. Ja, vi har på. Lad med penge, lad med ved ikke, det er der. Han løber vault. Går vault. Helt nord. Husk, han skal plant. Okay, se mig her. Han droner dig, droner dig. 10 seconds to go. Godt spillet, godt spillet. Nu er du næsten lige så mange kills som bold. Jamen Kasper, jeg bliver... Ja. Ja, det var lidt dumt. Vi sidder i en powerposition, jeg sidder og holder langt. Ja, men jeg tænkte, at de var alle sammen på vej op efter Ronny og Bold. Ronny ja, og Philip. Og så ville jeg skyde mig i ryggen op af Blue, og så tænkte jeg ikke lige over, at der var en mere nede. Så ja, det var lidt dumt. Jeg troede, Ronny havde en ryg. Ja, men det var fordi, jeg sagde hårdt push, og så løb jeg ned for at push ham, så kunne jeg se, at han bare stod op i hjørnet. Ja, og så hoppede jeg ligesom med. Jeg hoppede jo med ned, eller hvad? Du sagde, jeg skulle push, så pushede jeg sgu da. Ja, men det gjorde jeg også. Jeg kom bare ned, så så jeg, han bare stod i hans lille fede hjørne derovre. Jo, men så forlod du mig, og så da jeg så kom op, så blev jeg skudt. Nå, skød han på stairs? Ja, jeg stod på stairs. Jeg var hoppet ned for at push Monty, som du sagde, jeg skulle. Ja, og det skulle vi også gøre, fordi men han var bare lidt for hurtig til at komme ned. Han kunne godt se, at han var 2-1. Ja, og så blev jeg bare efterladt og skudt. Det er rigtigt, det blev. Nej, jeg nåede ikke komme op til at skyde på Jacket. Gå væk. Ja, der er to brugt. Nej. To hvad? Det er da kraftedme skudt op der. Sidde øst i hvert fald. Der er lige blevet åbnet. Skud på vinduet. Oh shit. Fuck. Mange appeller derude. Jackal død. Changing mags! Var det Nordvind, du fik bold, eller Philip? Wow. Det var Jackal. Han var på vinduet. Ja, nå, han var nede i lockers. Eller lobby hedder det. Han droner et eller andet sted hernede i lobby. Der er en, der løber om på. Nej. Main Skylight. Jeg skulle sige, der er en, der lige har løbet om. Monty Skylight. Ja, rolig nu. Drenge, tag det roligt. 2 minutter. Vi får overtalt. Lad være med at løbe ud efter dem. Det gør jeg heller ikke. Skylight over Main. Der er en, der går et eller andet. Ja, der er herude Monty. Ja, Sofia kommer ind i small office. Der kommer nogen ind derover nu. Er det på er der nogen på østsiden eller? Ja, small office. Ja. Fuck, den kunne ikke vinde den. Sort. De droner nu. Kommer dronen ind til dig, Philip? Ja. Monty kaster smoke og går ind på janitor. Fuck, han rammer godt, han er inde i janitor. Jeg er lige breacher. Pick Monty. Okay, super. Skylight breach. Okay, is på, drenge. Jeg har den vinkel der, Ronny. Lang gang. Janitor, ud foran janitor. Reloading. Og spam spot. Suck room. Blom mod main. Den er gået in reach. I'm reloading.
han er inde hos mig, mand. Det er svært at gemme sig, mand. Jeg har ikke flere skud tilbage. Tak for hjælpen. Jesus Christ. Jamen, det er også Ronny, jeg snakker til. Ja, tak, spids. Vinkel på hvad? Der er ikke nogen vinkler herind. Ej, men du siger heller ikke, hvor han er hen. Altså, der er slet ikke... Ej, okay, der er blevet sagt breach. De andre sidder og caller, hvor han er. Ja, breach. Der blev der. Jeg sagde det er en lille hul som Peter plejer der. Der var en der, prøv at, der var en der kaldte breach. Og jeg stod oppe på den anden side, hvor der var breach. Det var 35 sekunder siden. Ja. Ja, men var men han blev også breach? Han blev også spamspottet nede i den retning. Ovenpå, drenge. Er vi sikre på at vi skal tage? Ja, jeg skulle sige lad os tage ovenpå. Hvorfor tager du så ikke til? Nå, ja, okay, jeg skulle sige det er fint. Yes. Men han bliver også spottet, Ronny. Det er okay at følge med. Jeg tror man tager den der gunfight med Monty, for han rammer eddermame godt med. Jeg synes ikke jeg tog nogen gunfight. Jeg lagde mig ned for at holde vinkel på ham og jamen, det var også bare sådan, han ramte bare sygt med den der pistol, synes jeg. Jamen, han ramte også godt før, da vi var nedenunder. Ja, ja. Så bare pas på, hvis han tager skjoldet frem, og tro, at han rammer godt. Nå, hvis han tager skjoldet frem, skal jeg passe på, så hvis han tager skjoldet væk, skal jeg ikke passe på. Okay. Kasper, hold da kom her. Hold da kom her, skal lige... Næh, oh shit. Bæh. Skal du også kalde mig liderlig, Sonja, imens? Conne, kan du ikke lave sådan fuld åbne hele small office op derop, men rækker hen? Ja, det skal jeg nok gøre. Ja, bare åbne hele small office, fordi så kan de ikke gå ind der og stå. Det er faktisk rigtigt. Ja, der er en drone på site. Er der en drone på site? Hvorfor den er væk ikke taget, drengen, mand? Vi har også kun en væg. Der er en, der har brugt en væg for meget. Flot, drengen. Godt, I kan tælle. Tåbigt, ja. Det er en essentiel væg, mand. Fanden har I lukket? Er det fordi, I vil lukke af hernede? Det var så ikke nødvendigt. Det gjorde... Det er fordi, der blev tre her ligeledes. Skyline, men syd Skyline. Godt, Ronny. Nedfra. Kom til rage, løb op. Hvor små de er? Herude. Small office, tror jeg, der er nogen inde. Jeg sidder på small office. Nå, så dig kan høre. Ja, de prøver at komme ind. Er der nogen, der er på main? Spiral? Der er nogen main med vest. De her drone. De kommer small office nu. Dreng. Jeg synes jeg kan høre nogen på spiral changing mags. Altså der er en... Der kommer main. Ja, pas på main, de har lige stået der. Ronny, op øverst main. Ja, men jeg vil bare gerne main og så spiral. Måske ikke det være. Janta. Monty står på Janta. Ja. Ja. Fremite sætter på nu. Fuck. Jeg fik Fremite! Nice. Det er også defuser, der ligger derude. Jeg prøver at rotere main nu. Small office, en Sofia. Har I haft nogen på main, dreng? Nej, men der står en small office. Small office, skylight. Jeg kommer op ved dig nu, Philip. Ja, jeg sidder bare og kigger over ved janitor, men jeg kan ikke se ham, der er small. Jeg har janitor-døren lige nu, så der er Philip. Fuck, han skyder godt, mand. Ja, bare vent. Ja, Philip, jeg kan høre en derinde, Philip. Ja, bare vent til han svinger. Ja, Philip, jeg trækker mig. Ja. Jeg prøver at lave til skylight. Ja. Men pas på. Og det er ingen. Der er åben nedenunder ham, så hvis de... Ja. Fuck, mand. Nå. Der står to ved janitor. Philip, du går ind foran mig. Gå ind foran mig. Monty jagter mig, han er hoppet nedenunder. Ja, Ying er hårdt ramt. Hun er 25 HP. Gik langt, stod langt gang. Ja, Ying kommer herude, drenge. Ja, jeg har Monty hernede. Jeg beskæftiger ham. Ja, jeg bliver ved med bare at spamme hende Ying. Hun løber den anden vej. Hun løber vest. Ying er vest. Godt. Sådan! Vanvittigt kill der! Fuck, du er bøsse, Monty! Jeg tror faktisk, det var mig, der... Ja. Nej, ikke Monty. Man når ikke at se dit kill. Nej, det gør man ikke. Det var fucking nederen. Fuck, jeg fik pick.
Boys. Ej, jeg tror faktisk, det var vigtigt, at du fik dit kill af Mathias. Jeg tror, han var bange for plant. Ja. Så bare snakke ham op. Tak, Kasper. Det er totalt modsat af, vi andre vi gør. Vi andre plejer at snakke ham ned. Du skal pilles ned på det helt grove plan. Nå, Hvis I lader være med at dø til at starte med, så tager vi det. Ja, og hvis du sørger for at prøve at tage den rigtige hat først. Og det er fordi, det er svært. Jeg kommer fra den forkerte side. Ja, men så lad være med det, din idiot. Man. Det skulle da være svært, gjorde ikke det? Mongol. De spilte også med Rune. Gjorde det da? Ja, det gjorde. Ja, okay, fint. Ja. Men roamede de ikke helt vildt? Jo. Altså, de var hvad? Nej, de var to eller tre. Det var kun grund til, at ifølge roamede, det var fordi, de pusher op, når de ved, at hvor I er. Altså, hvor alle er. Så pusher de jo bare op sammen, så er det jo klart, så har I jo mange flere vinkler. Ja, for du havde ikke vinkler, det er jer. Nej, det havde jeg ikke. Det havde jeg ikke. Jeg sad med min drone nede på site. Så det havde jeg ikke. Jeg har lavet ikke en meter, du. Kan jeg høre Philip? Hans glorie bliver pusset. Nej, jeg sidder og siger, at jeg ikke lavede noget. Jamen, skal vi presse A-side og så lave et hårdt push, eller hvad? Nej. Ronny, der er ikke nogen, der gider lave de der fucking hårde push, som du altid kommer med. Så skal vi altså tage operators til det i stedet. Ja. Og de har Legion i hvert fald, kan jeg se. Og en jæger. Hvad fanden har de ellers? Kite. Har de en kite? Ronny, du kan ikke skubbe mig ud. Nej, jeg ser den. Det kan du ikke. Min drone er større end din. Ja, prøv at se, min drone kan sidde. Jeg går op i small office igen. Og de er også mute. A bomb must be located. Interessant. And der er en ude i lobby lige nu. Ja. Mute løber sådan noget mindst, der har sagt det. Lobby? Okay. Open er stadig clear. Ej, det mener han ikke. Nå, han har sat en mute på, så det bliver lidt svært for mig at komme ind. Vi skal se, om jeg kan få lov til det. Det er omkring main stairs, umiddelbart, kan jeg høre. Men I skal ikke tage det for gode varer. Jeg åbner dig. Over dig, Kasper. You must recover the okay, jeg fik en top skylight. Jeg har en her også. Lige sådan her herinde. Ja. Jeg ved ikke, hvor han sætter hans mute, men jeg kan simpelthen ikke komme ind. Jeg bliver nødt til at løbe garage og prøve at komme ind. Der er også lige meget, der er ikke. Ja, så han løber ud på kitchen, ikke? Hvor er han har gang. Fik ham på kitchen. Yep. Var det mute, eller Leeson, du fik? Det var Leeson, ja. Ja, jeg tror, jeres muten er løbet op, tror jeg, til jer. Jeg tracker ind nu. Det er Kaid, han sidder på site. Jeg tror, de tre sidder på site, det må de næsten gøre. Big Jäger ved Blue. Det var Kate. Ole. Jeg tracker ham. Ja, han er lige mig. Ja, han sidder ved elevator. Reloading. Bøsse, du har klippet mig i røven! Okay. Så er han kommet? Så det... Hvorfor skal jeg ligge på sidste pladsen? Fordi du er dårligst. Okay, jeg kan godt lide, bold får 4 kills på en runde, eller 2 runde, eller sådan noget. Jeg synes, der er for 0 kills. Flyver han bare. Drenge, godt comeback. Ja. Jeg synes faktisk, vi er... Vi følte også godt der sidst. Okay, de var ren plat 2'er og en plat 1'er. Eller en plat 1'er. Altså, de spillede også godt. Men vi var bedre. Okay, vi er også 3 plat 2'er. PLAT 2! Slap af. Rolle, hvad ser du, du får nu? Det ved jeg ikke. Altså... Nå, Mathias, hvis vi ikke kan spille sammen, så siger vi bare godnat, ikke? Jeg har selv plat 2, din idiot. Nå. Ups, fuck, Conne. Jo, nej, mand. Fuck, nej, mand.